Vi er på Orientalmarkedet i Managua, hovedstaden i Nicaragua. Det er centrum for handel og socialt liv. Markedet er en stor arbejdsplads, også for børn. Børnene bærer, henter vand, hjælper til, sælger varer. Men der er en bagside. Markedet er også hjem for børn og unge, der har svært ved at klare livet. Her er adgangsbilletten et glas lim. Limen er nødvendig for dem. Limen får dem til at glemme om sult, sygdom og ydmygelser, for de er udsat for seksuelle og fysiske overgreb. Og mange bliver prostitueret i en tidlig alder. Tidlige børnefødsler er der mange af, og med mødre, der selv er børn. Der er vold, og der er venskaber. Men børnene og de unge på markedet er svære at nå. Nogle forsøger dog. Organisationen Inihambia har i mange år arbejdet for at skabe et alternativ til livet på gaden. Her får de unge tilbud om en begyndende faglig uddannelse. Bageriet er attraktivt, for der er gode muligheder for at skabe en indtægt bagefter. Syning er en anden mulighed. Og ansvar og lektier hører også med. Faste rammer giver pigerne styr på livet. Ikke alle klarer den, men en del kommer ud på den anden side. De kommer ud på gaden igen, men nu for at hjælpe andre børn og unge, der er i den situation, de selv har været i. Og pigerne fungerer som rollemodeller og viser, at der er en vej ud.